Jeg hedder Lau, og jeg driver Lau Malerfirma. Et team bestående af 12 glade mænd og kvinder, som hver dag går ud for at yde deres bedste. Vores speciale, det er private boliger. Her hjælper vi med alt lige fra valg af farver, opsætning af tapeter, fuldspartning af vægge eller opsætning af glasfilt. Alt, hvad der skal til for at skabe et dejligt hjem for jer. Det, der får mig op om morgenen, det er mennesker. Det er søde og glade kollegaer. Det er kommunikationen med mine kunder. Det er tillidsfulde samarbejder med vores samarbejdspartnere. Ja, kort sagt er det kommunikation og mennesker, der driver mig. Hvis jeg skal nævne et specielt projekt, så var det en villa i Nordsjælland, hvor kunden i samarbejde med en indretningsarkitekt havde udvalgt 35 forskellige nuancer, som skulle være i boligen. Så vi er aldrig bange for at påtage os anderledes og spændende projekter. Alle vores produkter de er svanemærket eller har EU's miljøblomst. Og 4 gange om året, så giver vi al vores overskydende maling til enten daginstitutioner eller andre gode formål. Så tag nu endelig kontakt til os. Vi glæder os til at hjælpe jer med lige præcis jeres næste projekt.